I slutningen af marts 2023 tog vi på en uges ferie til Italien for at udforske Cinque Terre. Vi havde 5 overnatninger i La Spezia, hvorfra vi tog ud og oplevede de 5 fantastiske byer i Cinque Terre: Monterosso, Vernazza, Corniglia, Manarola og Riomaggiore. Derudover var vi også et smut forbi Pisa og Lucca. Så tag med og se, hvad dette smukke område har at tilbyde. Hvad er det så, vi skal nu? Nu skal vi forhåbentlig have en dyt. Vi skal have en dyt. Nu håber jeg, det er en god dyt. Hvad siger du? Vi er jo fra Rejsland, jo. Hvad så? Er det en god indkøbsforskning? Hvad var det lige, du fortalte? Den var på din hvilken-liste? Over hvad du skulle prøve i Italien. Så ud af 10, hvor mange får den så? 9. Sådan. I La Spezia havde vi lejet en super hyggelig lejlighed på Airbnb med 5 overnatninger. Lejligheden lå super centralt lige midt i byen med alt inden for rækkevidde. Den var rigtig fint indrettet med en entré, 2 store soveværelser, et pænt stort badeværelse og et lille hyggeligt køkken. Fra køkkenet var der adgang til en lille altan med et bord og 2 stole, hvilket også var tilfældet fra det ene soveværelse. Mega lækkert, at man kunne sidde der og nyde en kop espresso eller et glas vin. Lad os kaste et tættere blik på La Spezia. Så går det opad. Sikke en fest vi har, hva'? Og jeg skal også det. Nej. Og så står alle med deres telefoner også. Så er vi lige ved at være der. Third floor. Så går vi over og tager den anden herovre.
Så er vi klar til den her sjove elevadore. Se, man kan holde dem her. Rips. Ja. Whoops, ja. Down we go. Jeg tror, der er nogen, der ringer. Ja. Der er sådan Det er så man kan gå i ruinerne, derfor kan man stå af her. Og så er turen slut. Down we go. Og så fik vi også lov til at komme ud. Det synes jeg altså var meget sjovt. Det kunne også være sjovt at tage trapperne op. Nej, det er det. Må de spørge om noget? Er I klar til jeres første italienske gelato? Helt sikkert. Nej? Jo. Okay, så det var jeres første. Hvad har I valgt? Jordbær og saltkaramel. Ja. Og hvad fik du? Saltkaramel og Et eller andet, der hedder kys, som var chokolade og nødder, ikke? Hvordan er den der saltkaramel? Den er faktisk ret god. Den er god. Jordbær mærkelig. Mm. Mærkelig? Mm. Hvordan er din kys? Rigtig større. Rigtig stærk. Er den meget stærk? Stærk i chokoladesmagen? Jo. Ja. Jeg vil gerne lige smage på. Men bedst er plastikskeer, Ja. og ikke papskeer. Ej, okay, og det er vigtigt. Eller træskeer. Der skal jeg. Og jeg har fået mango og la dolce vita, som jeg ikke ved hvad. Men det finder vi ud af. Havnen i La Spezia er temmelig stor. Ja, nogle af bådene er der faktisk helt ok. Så er vi her. Det er vi. Og hvad var det, vi skulle se her? Dut. Hvad var det, vi skulle se? Jeg kan ikke huske det. Du kan ikke huske det? Nej, Oh ja, det god, er mand. Det skæve tårn i Pisa. Glæder du dig? Til at se det skæve tårn? Kan man komme op i det? Ja, og vi skal op i det. Let's rock and roll. Ja, det siger man så ikke. Det er hyggeligt, skat, og vi har taget billeder af alt muligt, og jeg kæmper virkelig for at holde dig fast. Man går helt skævt, det er godt nok underligt. Up we go. Altså, skal vi fortsætte? Ja. Der er langt ned, hva'? Er der en bestemt vej rundt, man skal gå? Så fik vi set det skæve tårn i Pisa. Det var da en stor oplevelse, var det ikke det? Jo, det var skævt. Særligt, det var meget skævt. Ja, det var. Nu vil vi hente vores tasker og finde et eller andet at spise her i Pisa, fordi ellers er der nogen, der dør lige om lidt af sult. Har jeg ret i det? Ja. Number 30. Mumse. Du kommer ikke til at få spise i noget sådan. Lige et andet par. Nu glæder jeg mig til at smage dem her. For de ser virkelig, virkelig lækre ud. 2 glade monstre. Hva? I er simpelthen så glade, fordi det I har set, det er lige der i baggrunden, nemlig det skæve tårn i Pisa. Ja, det var så spændende. Det var da mega spændende. Og nu er vi på vej ud, og så skal vi videre til, hvad hed byen nu? Lucca. Ja, det er rigtigt, Lucca.
Og vi er så glade for at vandre, ikke? Så vi vælger simpelthen lige at tage et tårn her i Lucca. Vi holder allerede. Nå, lad os fortsætte efter hurtigløberen der. Ja, mamma gør det. Hold da kæft, den udsigt, hva'? Ja. Så har vi været oppe i tårnet. Det var da flot, ikke? Det var så flot. Og nu er vi på vej ned her. Der er langt ned, ikke? Og der kommer bjergged 1, så bjergged 2 og bjergged 3. Jeg er bjergged. De hyggeligste gader ever. Ja. Smager det godt? Wait, hvad med frit? Det er aqua, du. Wait, frit til 10. 10. Hvor skal vi hen nu? Ej, vi skal ud og gå i Cinque Terre. Ja, så nu skal vi op til stationen, og I er gået. Vi ses. Hej hej. Ja, god tur. Så er vi klar. Thank you. Og vi skal til venstre. Og det er jo fantastisk vejr. Hold da op, en blå himmel, hva'? Det er da lige nede for sådan nogle glade vandrere som os. Ikke også skal glade vandrere, det er os to, blandt andet. Ja, hvad er det, skal? Ej, hvor er det bare dejligt vejr. Men nu sidder vi to på vej til Monterosso. Ja, ja, sådan der. Så nu sidder vi her. Ikke også? Sidder til Monterosso. Så det er 20 minutter. Og det er den første af byerne. Og så skal vi gå derfra. Så er vi ankommet. Kom her. Ej, man kan høre lyden af havet, ikke? Ej, er det ikke dejligt? Jo. Mega dejligt, og har dufter af hav og ferie, og det er bare så lækkert. Hvad så, Fotoklo? Er det bare mega lækkert det her? En fuldstændig vanvittige farver her i Monterosso. Det er dejligt.
er mega lækkert. Hvis det ikke lige var, fordi det var pivkoldt, så kunne man godt blive lidt fristet. Koldt og koldt. Mor, nu kan du ikke lægge dig noget. Her. Vandet skal der. Du kan ikke. Kan se citronerne, der hænger her. Ja, har citroner op over. Sure citroner. Og så er vi klar til at indtage frokosten her. Og hvad er det, vi skal have at spise? Focaccia. Gik vi fra Monterosso. 11:40 gik vi fra Monterosso mod Vernazza. Og så står fototeamet i gang. Alt bliver dokumenteret. Og de her farver er fuldstændig vanvittige. Hvor er det flot. Og så kan vi lige se ind til Monterosso. Så kom vi igennem billetkontrollen og kan nu vandre videre. Han skal lige have noget løn for os. Siger, du er også så sød og betænksom. Ej, var den fin. Ej, hvor er den fin. Ej, hvor er den flot. Første del af vores vandretur i Cinque Terre var ruten fra Monterosso mod Vernazza. Det er en tur på ca. 4,1 km, og det tog også ca. 1,5 time. Starten var noget udfordrende. Det gik meget stejlt opad, men resten af turen er, som I kan se her, lige ud. Ja. Øj, har dufter der? Hold da op, hvor dufter rent.
Nu er alt vasketøjet, der hænger ude også, ikke? Ej, hvor er det bare. Men jeg ved hvad, jeg kunne bo som sted her. Hvilken by er det så, vi er landet i? Hvad siger du? Hvilken by er vi landet i? Vernazza. Vernazza. Nej, og det var en fantastisk gåtur. Det var. Og vi har de sejeste børn til at gå. Og man bliver helt glad i låget af at have dem med. Det er så sejt. Og nu skal vi ned og finde noget gelato. Se. Der har vi fortjent efter sådan en gåtur. Is. Og hvad er det nu, is hedder på italiensk? Gelato. Hvad så? Er vi klar til at gå op og tage tog? Og hvor er det, vi skal hen nu? Hvad siger du? Hvor er det, vi skal hen nu? Cornelia. Vi skal til Cornelia. Ja, og hvad skal vi i Cornelia? Ja, aftensmad. Det er nemlig rigtigt. Det var lige det, vi skulle have. Er vi klar til at gå næsten 300 skridt op? Pas. Nej. Man kan ikke sige pas. Nå, prøv at se den der. Ja, den er sød. Jeg har lige rundt den, og den var nu. Ja. Fik du lov til at røre den? Der kan man nemt kigge over til Manarola, den næste bil. Ja, den ligger der. Derovre? Den fjerde, ja. Hvad sagde du? Jeg siger, det var den mest crazy togtur ever. Men jeg har aldrig oplevet så meget godt humør, når man skulle med toget, når toget endelig kom. Der var jo vild jubel på stationen. Men Det var sjovt. overbelægning på toget på 700%. Ja. Nå, men så har vi prøvet det. Det var super sjovt. Nu skal vi bare opad. Up we go. Som man siger. Det er super godt, ikke, Kav? Fedt. Har du set opad? Hvor mange trin? 388. 388. Det er næsten 400. Så jeg sagde faktisk 100 for lidt. Du pukker ned her. Det står der ikke. Smager det godt? Kav? Er den god? Ja. Det var godt. Så fik vi lige lavet batterierne lidt op, ikke? Så nu går vi en tur ned til vandet og kigger. Vi er i en eller anden by meget højt oppe i nogle bjerge. Nej. Og vi sidder faktisk lige og skal til at spise lidt. Er det godt nu? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af, men det er et fantastisk sted. Så nu filmer ud over vandet, så kan vi rigtig se det. Udsigten er meget flot. Har vi spist, og vi er klar til at komme hjem af. Yay!
Se alle de her citrontræer, der bare er over det hele. Men det er så hyggeligt. Hvor er vi så henne nu? Vi er i Manarolo. Er det flot? Ja, det er mega flot. Virkelig, virkelig flot. Joe. Hvad så? Jeg troede, det var John. Joe og John. Same shit. Hvor skal vi hen nu? Så tager vi den sidste. Ja. Rio Maggiore. Det er den sidste. Er I ved at være mættet af indtryk? Ja. Ja. Men ikke af is. Ikke af is. Vi bliver at spise is. Det er god is, der er. Hvad siger du? Det er god is, der er. Det er god is, der er. Den er rigtig god. Nu skal vi lige hen til stationen her. Og så skal vi lige have toget det sidste stykke til den sidste by, vi mangler. Sidste by. Vi er lige ankommet med toget. Vi går igennem den her flotte tunnel. Nu skal vi ind og se Rio Maggiore. Den sidste af de 5 i Cinque Terre. Og når det så er, at vi afslutter her, så spiser vi aftensmad med en flot solnedgang forhåbentlig. Og så skal vi hjem til La Spezia. Kommer de glade vandrere. Hey, næste. Psych! Hvad er du træt af? Trapper! Trapper! Det er da ikke gået så mange trapper, synes du det? Har vi trapper hver dag? Der kom missekatten her. Nå, vi skal videre nu her.
dejligt sted, ikke? Jo. Var det en god limoncello spritz? Super god. Du kan godt gå ind. Prøv lige at se, den ligger jo helt fantastisk. Den var bare alt for lille. Den var alt for lille, ja. Det er de sgu altid. Så er lige nyder udsigten. Så er det farvel til La Spezia og den her fantastiske lejlighed. Super lækker. Og vi har 5 dejlige dage her. Hvad er vandpladsen der? Det er bare ude der. Og det her dejlige badeværelse med de her fantastiske sten i bunden, så man lige kan stå og få lidt fodmassage, når man er i bad. Super lækker. Og så har vi den yngste snubbermus her, der er i gang med at pakke. Og jeg ser her, hvor er det hyggeligt. Det er nok fordi min sovemask, den er helt væk. Ja. Nu Prøv at kigge under din seng. Jeg har gjort. Så jeg tænker, at det må være i din ting et eller andet sted. Skal det blive. Så er det farvel og tak. Og så er det videre. Så videre. Halløj, Per. Hej. Velkommen til Italien. Tak. Var det en god tur hernede? Det var mega god, men også meget lang. Ja, jeg tænker her. Ja, tak. Og Karina, hun skynder Ja, der er 7 andre dernede. Skal vi prøve lige at køre videre her? Nej, hvor er det hyggeligt, I er her. Det er så dejligt at se jer, Freja.
Ja, og Bastian, du er også kommet med. Så hyggeligt. Per, hvad er det nu, byen her, den hedder? Sarnico. Sarnico. Ja. Og vi skal have noget lækker mad. Ikke? Det ved du strengt talt ikke nu. Og det er vores sidste aften. Ja. Og det er faktisk lidt noget fesen med. Men det bliver også meget rart at komme hjem og slappe af. Nej. Jo, lidt gør det altså. Vi skal have en af lækker pastaret. Hvad var det, den hed? Conchita? Conchetta? Concinetta. Concinetta. Og du skal simpelthen have en pizza derovre. Ja, det skal jeg. Ja. Hvad har du på? Det ved jeg ikke. Sparkus. Salami. Picante. Diablo. Hov, Bastian, hvorfor har du ikke noget mad? Jeg sulter.